vise de to ringe ser altså sådan her. Lige nu er jeg så i Spanien på Tenerife. Jeg har lige været inde i den her butik, og de har så mange flotte ting og smykker og det hele. Jeg vil vise de tre ringe, jeg har købt derindefra. Første ser så sådan her ud. Jeg synes, den er så flot. Jeg ved ikke, om man kan se det, men det ligner, der kommer sådan en omgang nejlak på. Jeg synes, det er så flot, og den skinner. Videre til næste. Sådan, den er perfekt. Den er så flot, fordi sådan her for tiden er jeg begyndt at elske grøn. Den synes jeg så virkelig flot ud, altså, fordi der er sådan små detaljer også med strenge. Det var så flot. Det ringen ser altså sådan her. Oh my god, det taler vi om. Jeg synes også, den er så flot. Også fordi det er meget smart, fordi du kan vende den om. Altså så for eksempel muslingskallen er sådan inderst. Og sådan, altså jeg synes bare, den er så genial. Det var så alt for mit lille hold, og vi ses i min næste YouTube-video.